Hvad så alle sammen, velkommen til det i dag, der skal vi simpelthen lave en video over computer, langt siden vi har lavet det, men vi kan prøve noget, der hedder Agarbio, det har jeg prøvet et par gange, jeg har bare ikke filmet det, så ja, nu er det tid til at prøve det på YouTube, så ja, lad os prøve at sparke i gang. Godt. Agarbio, okay, hvad skal vi man hedde, har jeg hørt et par gange. Jeg har været herinde et par gange, jeg havde bare, men oh my, altså det er sådan, det er ikke så mange, der spiller herinde sådan super meget. Og så er der, I kan se, der er top, der er helt op til top 20, men her der er der kun top 5, regner med. Jeg kan lige prøve, så jeg kan finde en anden server. Jo, der er top, jeg skal lige finde en, hvor der er top 20. Ja, der er så den der så. Der er i hvert fald top 20. Så det er rimelig fed. Nej, kunne jeg tage det. Men ja, der er i hvert fald op til top 20. Og ja, det vil jeg gerne prøve at lave. Så. Oh my god, oh my god, oh my god. Det er en rimelig godt det der. Kan jeg zoome? Nå ja, det er fordi jeg spiller meget slidt, så prøver jeg at bruge det, man kan køre hurtigt, ja, det kan man ikke slette. Men yes, grunden til at der ikke kommer nogle videoer ud på min engelske kanal, det er fordi, at jeg har ikke huske koden til det. Så det er lidt rip. Ja, jeg kan ikke huske koden til den, så man skulle lige leve med noget tid, at jeg ikke laver videoer på den. Men vi har jo bisat den på et tidspunkt, så yes. Ej, hvor er det ulækkert det der. Nå, jeg må bare køre sammen. Jeg må bare lade hurtigt stå her og køre sammen. Kan vi please komme sammen, måske? Sådan der var en. Han er større end mig, ham der. Han er større end mig. Han gider ikke vende han af. Han er større end mig. Det gider sgu ikke. Hvad er det, der er det? Agil kæde go. Bare kæde fast. Jeg må have kæde. Nej, det er sgu ikke dem. Det er sgu ikke dem. Lige, det var kæde go. Det er det, det er ikke er det. Oh my god, de bliver sgu da jagtet i røven, mand. Fuck! Fuck dig, man, dit... Fuck noget lort. Oh my god. Tag lidt mad. Fuck, man! Shit. Okay, han kunne måske ikke lige komme forbi. Okay, det der det er sgu... Oh my god, er det der virkelig akadet? Det kan jeg ikke tage seriøst, hvis det er. Kan jeg sgu ikke tage seriøst, hvis det er. Ikke tage seriøst, hvis det er det der akadet. Wow. Jeg lige overvej en nak ham der, mand. Damn. Så fik man sgu lige nok, tror jeg. Tak. Shit. Oh shit, så er vi på top 17. Der var vi lige på top 17 i et par sekunder, når jeg lige at se. Smack him. Smack him. Jeg står end ham, jeg står end ham, jeg står end ham. Jeg står end ham, jeg står end ham. Nu er jeg så ikke står end ham. Yep, jeg står. Nej, det synes jeg var lige. Please, ikke split up, ikke split up, ikke split up, ikke split up. Okay, skal jeg. Oh fuck, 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 oh fuck. Det blev sgu lige nok der, men jeg tror jeg begynder at starte på YouTube igen. Jeg har lavet 3 videoer past, så det her er den 4. Lavede i hvert fald 2 ud i går. Jeg vil ikke huske. Okay, vi har en, der bare står i FK der.
Fuck, der er mange herlig. Nice. Ej, ikke ham der, så ved vi er tæt på arcade go, ja. Oh my, what the fuck? Nej, ikke nok with it, ikke nok with it. What the fuck? Og det er også meget nemt at komme i top 20 her. Fordi I kan se, jeg har kun 39. Eller så er det 4. Og så er det top 20. Rimelig easy. Okay. Rimelig. Jeg tror faktisk, at det var Arcade Go. Altså. Nice. Arcade, hvis I ikke ved, hvad Arcade Go er, så er en sådan YouTuber, der går rundt på mange sådan nogle slitter hjemmesider. Eller ja. Generelt sådan noget Agar. Agario. Han går meget rundt på... han har været meget på Slither. Jo. Han har været meget på Agario. Han har været... nu kan jeg se, nu er han så gang med Agario. Så yes. Det vil jeg bare lige sige, hvis I ved, hvem han er. Så er jeg sgu rimelig heldig nu. Men jeg er ikke sådan, der er bare like, oh my god, jeg skal være med i hans video, det bliver bare så fedt, jeg feeder ham. Nej, altså, det er fedt nok at sådan se ham, ikke, i spiller. Men det er jo ikke noget, jeg vil, men, yep. Jeg skal bare koncentrere sig på vores kanal lige nu. Der er også chat hernede, og der vil også være link til spillet ude i beskrivelsen. Den kan I gå ned og tjekke nu, hvis I gerne vil spille. Når jeg spiller det her, så spiller jeg meget på FFA 2. Yep. Men jeg spiller det ikke, så... så ved I det. Godt. Kom her, Trevor. Kom nu her. Kom her. Jeg vil gerne have dig. I want you. Okay, vi er oppe på 169. Nu er vi på 200, så... Det går da rimelig op ad bakke i forhold til, at vi før engang var nogen på top 20, så... Top 10 er mit mål for, eller jo, omkring top 10, fordi jeg jo ikke spiller ikke det her meget. Så, yes... Okay, top 11... Ej, nu rummer vi nedad, Rip, rip. Nogle gange kigger jeg ikke. Top 10! Der! Nej, vi er 9! Nej! Jeg skulle ikke regne med, at vi var på samme størrelse. Nej. Bare stop det. Holy fuck. What the fuck skete det der? Okay, sidste game nu. Sidste game. Vi har været i top 10 nu, har jeg set. Så det var målet. Så det er godt. Nu er vi vel med top 10 igen, ikke også? Tror jeg, vi er. Oh my, oh. Selvfølgelig så er jeg ikke på størrelse med Huber. Nej. Ikke tam. What the f***, han der, han får dem sygt. Wow. Jeg tror lige, han har fået dem. To be honest. Jeg tror faktisk lige, han har taget dem. Okay, gamet er udmærket, og så videre. Vi er i gang med. Okay, top 10 igen. Top 10 igen. Hov. 8. Nice, 7. Oh my god. Så vi er i top 5. Altså, jeg havde regnet med det som mål, ikke? Men jeg havde ikke regnet med velkommen i top 5, så... Jeg vil ikke kalde det et stort mål. Men... Jeg håber det. Og Huber, han er stadig live. Jeg er bange for Huber.
Men 4 videoer på 2 dage. Eller så er det 3, det kan jeg ikke engang huske. Jo, jeg tror det er 4 videoer på 3 dage. Så det er jo rimelig godt. Ifølge mig, i forhold til at jeg kan lave videoer så langt. Nej, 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 nej! Holy fuck, holy fuck. Holy fuck. Holy fuck. Oh my god. Fuck. Hallo, mit hjerte banker så fucking stærkt nu. Han var så tæt på at drikke mig. Top 5, og så... Hvis jeg kommer i top 5, så... Så er det sgu et mål. Goals complete. Jeg tror, vi kommer i top 5 nu. Okay, vi er rimelig tæt på med top 5. Vi er på 6. pladsen. Kan vi ikke please komme over? Boom. Så er vi sammen igen. Og på 4. Nej! Ej, undskyld for den der reaktion, men... Nå! Jeg ved godt, det fucker helt op det der, men jeg sad bare og kiggede op på leaderboardet, og så jeg bare den der grønne virus komme, og... Lige ved at dø. Boom, top! 5, mand. Fuck. Jeg kan lide en reaktion. Ja, tak, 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 tak. Tak, Helper. Kan vi hvis vi kom, nej, Peter, kan vi please komme sammen, kan vi please komme sammen, hjælp mig, kan vi komme sammen, oh my god, jeg er stuck, nej, okay, det var det for den her video, hvis jeg kunne lide den, ja, ja, det var så det for den her video, hvis du kunne lide den, så vil jeg meget gerne smide et like, ja, det var rimelig fuck gameplay, det sidste, hvor jeg lige kom igennem der, men fuck nu det. Jeg kan lide, så vil jeg meget gerne smide et like, subscribe, nu vil der være links i beskrivelsen, og yes, link til det der Agar Bio. Så er der ikke rigtig andet end at sige, end peace.